Hej, mit navn er Hans. Jeg arbejder til daglig på Klimaet, som er en del af Sandhedens Stemme, som igen er en del af Bibelskolen. Klimaet, global opvarmning, udtørring af søer, is og sne, der smelter, det er kun nogle af de få ting, jeg har nævnt her. Men der er rigtig mange andre ting, som der sker med klimaet. Uanset hvilke klimaforskere vi spørger, så får vi ikke det helt konkrete svar om, hvad der vil ske med klimaet i fremtiden. Der er mange klimaforskere, som mener, de ved, hvad der vil ske i fremtiden med klimaet. Men de har alle sammen taget fejl indtil nu. Og jeg tror heller ikke på, at der er nogen af dem, der kan komme med sandheden for den tid, der ligger foran os. Jeg tror, der er kun et eneste sted, hvor vi kan finde sandheden om, hvad der vil ske med klimaet i fremtiden. Det er Bibelen. Guds ord. Nu tror du måske ikke, at der findes en hel del i Bibelen angående klima og de ting, der vil ske i fremtiden. Jeg kan sige dig, at der står rigtig meget om, hvordan millioner af mennesker, specielt børn, de vil dø af sult på grund af klimaændringerne. Men du kan overleve, hvis du ønsker det. Der er stadigvæk grønne totter rundt omkring i ørkener og et her i Danmark. Men det vil også forsvinde. Der vil blive sådan en tørke, som vi aldrig nogensinde har drømt om. Og det er fordi, at der ikke vil falde regn. Heller ikke i Danmark. Nu tror du måske, at det kun er i Afrika og andre steder, hvor der vil være tørke, og at der ikke vil falde regn. Det er ikke rigtigt. I fremtiden vil der også i steder, for eksempel i Europa, Danmark, være lange, lange, lange tider, hvor der ikke falder regn. Prøv en gang at tænke på, hvad det vil betyde, når der ikke falder regn, for eksempel i et halvt år eller et helt år her i Danmark. Hvad tror du så, der vil ske? Jamen det er så forfærdeligt, at det kan vi slet ikke forestille os. Selv den vildeste fantasi kan ikke komme frem til en forståelse af, hvad det vil betyde, hvis der bare i et halvt år ikke falder regn i Danmark. Og hvad så, hvis det er et år, hvor der ikke falder regn i Danmark? Jeg kan sige dig, at det vil blive nogle helt forfærdelige ting, at det vil ske. Men jeg kan sige dig, kære ven, du har en mulighed for at komme igennem det på en god måde. Gå ind på klimaet.com. Inde på klimaet.com har du mulighed for at bestille en video eller en DVD, som spiller i 3,5 time, der hedder Sandheden om klimaet. Her vil du få nogle ting at vide, som du ikke har tænkt på før. Og her vil du også få at vide, hvordan du kan komme igen denne frygtelige tid, som ligger foran os. Jeg kan ikke sige, hvornår den begynder, men den er faktisk allerede så småt begyndt. Jeg kan ikke sige, hvornår at himlen bliver lukket, så der ikke falder regn her i Danmark. Det er Herren, der vil gøre det. Og han vil gøre det, fordi at vi mennesker, vi har tilsidesat Guds anvisninger og Guds lov.